Fortæl lidt om, hvilke målgrupper har I? Vores målgrupper kan inddeles groft set i fire målgrupper, og nu nævner jeg flygtninge først, fordi det er jo dem, der fylder mest lige nu. Og så har vi de familiesammenførte, som kan være familiesammenført både til en dansker, men også til en udlænding i Danmark. Og så har vi den meget store gruppe af internationale studerende, som går ud på VIA, hvor de tager en uddannelse. Og så har vi arbejdsmigranterne, som arbejder i det lokale erhvervsliv her rundt omkring, blandt andet Danish Crown og landbruget og flere andre steder. Fylder de meget, de her arbejdsmigranter? Ja, arbejdsmigranterne fylder. Det gør de. Jeg har ikke lige på stående fod tal på dem, men dem har vi rigtig, rigtig mange af. Ja, både i vores aftenundervisning og i vores dagundervisning og i vores lørdagsundervisning. Hvordan finansierer sådan en skole som denne her? Den finansieres ved, at man som udlænding i Danmark har et retskrav på gratis dansk undervisning, så udlændingen selv betaler ikke noget, hvis man vel og mærke går til dansk undervisning i den første tid, efter at man er kommet til Danmark. Og så er det kommunen, der betaler halvdelen, og så får de den anden halvdel fra staten. Hvad har I til de her 2% besparelser? Nej, men vi har så besparelserne på, det hedder ikke 2% besparelser, men vi har hele tiden hårde forhandlinger om vores modultakster, så vi har bare besparelsen på en anden måde end 2%, og den er formentlig også mere end 2%. Men er det muligt at effektivisere sådan en skole? Jamen, det er det jo, når man skal. Hvis man får en bunden opgave, hvis man får en takst, der hedder, I skal levere kvalitet for den her sum penge, så er det jo det, vi lægger os i selen for at gøre. Ja, fortæl mig, hvorfor går du her på sprogcenteret? Fordi jeg vil gerne lære dansk. Jeg bor i Danmark nu, og jeg vil gerne bo i Danmark i Klem. Du kommer fra Japan? Ja, jeg kommer fra Japan. Ja. Og hvordan er du så kommet her til Danmark? Fordi jeg giftede med en dansk mand, som studerede japansk i Aarhus Universitet. Og jeg var UVEX-studerende på Aarhus Universitet 6 og 7. Så vi mødtes, og vi giftede 2014. Ja. Tror du, du skal bo i Danmark i mange år? Ja. Så vil du gerne på arbejdsmarkedet i Danmark? Ja, det er rigtigt, ja. Og jeg begyndte at arbejde som japansk lærer, men det er et deltidsjob, job, men jeg elsker at undervise, så jeg er så glad for mit arbejde. Ja. Hvor arbejder du henne? Jeg arbejder i Aalborg FOF, så jeg underviser japansk til voksne kursister. Yeah. Det var spændende, ja. Ja, det er rigtigt. Nu siger du, at din mand læste japansk, så taler japansk sammen. Nej, lige nu, eller endnu, mit dansk er bedre end min mand, der er japansk. Så vi taler dansk, og vi taler engelsk. Og når vi besøger min familie, så han taler japansk. Hvordan går du stadigvæk på skole, nu du har fået et job i Aalborg? Jeg kom til lørdagshold. Jeg kom til skole på lørdag, om lørdagen. Og jeg arbejdede 3 gange om ugen, om aften, natten i Aalborg.
Christian, hvad er det for nogle elever, du underviser? Jeg underviser kursister, som går på danskuddannelse 3, modul 4 og 5. Så det er de sidste moduler før eksamen. Og danskuddannelse 3, det er kursister, som har en 10-12 års skolebaggrund eller længere skolebaggrund bag sig, før de kommer her fra hjemlandet. Og den eksamen, hvad er det for en eksamen? Det er en eksamen, hvor de bliver testet i deres mundtlige færdigheder, og i deres læsefærdigheder, og i deres skrivefærdigheder. Så der er en skrive-læsedel, og så er der en mundtlig eksamen, hvor de præsenterer et emne og diskuterer et emne. Hvad er niveauet, altså hvis vi nu skal svare til en eller anden dansk uddannelse? Ja, det ligger sådan omkring 9. klasses niveau. 9. klasse niveau. Og det er den, eksamen, som hedder prøve i dansk 3. Og det vil sige, at den giver adgang på samme måde som 9. klasse prøven? Ja, det må du ikke helt hænge op på. Der skal man lige omkring en studievejleder, men det ligger sådan nogenlunde der. Der kan for eksempel være noget, hvis man skal ind på erhvervsuddannelser, så skal man have noget supplerende FVU, matematik trin 2 og sådan noget. Det er ikke så enkelt endda, det systemet der. Og hvad er det for en målgruppe, du arbejder med? Er det arbejdsmigranter? Er det decideret flygtninge? Det er en blandet landhandel. Det er familiesammenførte, som er blevet gift med en dansker. Det kan være studerende, det kan være flygtninge, det kan være tilflyttere af andre grunde. Folk, som har et arbejde et eller andet sted, som er udstationeret. Så det er alt. Det, de har til fælles, det er, at de er studievante, at de har lært sprog tidligere, og at de har en lang skolebaggrund på 10, 12, 15 år. Ja. Og det må jo være højt motiverede folk, når de satser på sådan en eksamen. Det er det. Det er meget motiverede folk. Det, på den måde er det en meget taknemmelig målgruppe. Det er folk, som kommer her og som rigtig gerne vil lære. Så det er en dejlig gruppe at undervise. Er der konkurrence med andre skoler? Der er rigtig hård konkurrence på sprogcenterområdet. Vi har jo hele tiden en konkurrence om at levere bedst muligt til den billigst mulige pris. Så det er det, der til enhver tid er vores opgave, og det er noget, vi bruger rigtig meget tid på hele tiden at effektivisere og prøve at se, om vi kan optimere vores kvalitet. Et nyt begreb er kommet ind i overvejelserne om, hvordan I underviser branchepakker. Jamen det er sådan set et begreb, vi er rigtig glade for. Det er jo Horsens Kommunes nye beskæftigelsesrettede indsats. Og det går kort sagt ud på, at kommunen har fået analyseret, hvor de største jobåbninger er i forhold til de jobs, som flygtninge kan varetage. Og så har man udvalgt de 6-7 største brancher på det område, og så laver man simpelthen en introduktion til flygtningene, som så bagefter kommer i virksomhedsforløb inden for den branche. Så kort sagt går det ud på, at man vælger en branche, som man er sikker på, at der er jobåbninger indenfor, og så toner vi vores undervisning efter den branche, altså efter den enkelte kursists sprogbehov og jobmuligheder. Og så kommer de i virksomhedspraktikker, så i bund og grund er det her en indsats, der er et rigtig godt eksempel på, hvordan sprogundervisning og beskæftigelsesrettede indsatser kan være i et meget effektivt samspil. Man taler jo meget om netop, at arbejdspladsen, at det er den vej, man skal. De skal i beskæftigelse, og det skal de hurtigt. Det vil sige, at I kan ikke, som i gamle dage, lave undervisning fra klokken 8 til 15, eller hvad det nu er. Nej, størstedelen af vores aktivitet, den ligger om aftenen, 4 aftener om ugen og samtidig i toholdsskifte og også hele lørdag. Og så har vi jo stadigvæk vores dagundervisning, men det er jo for eksempel for slagteriarbejdere, der er på aftenhold.
du er på vej mod en afsluttende eksamen her på Sprogcenteret. Ja, det er rigtigt. Jeg skal til modeltest i marts. Og jeg håber, at I er færdig med sporene, fordi det er vigtigt i Danmark, at du er færdig med sporene, og du snakker dansk. Hvor længe har du været på vej til den eksamen? Den eksamen i marts, det er cirka 4-5 uger. Cirka 4-5 uger, den eksamen. Men i sprogskolen, jeg har været cirka 1 år, 4 måneder. Ja. Så du har arbejdet hårdt for at nå de resultater? Jeg tror det. Fordi jeg kan godt det at lære dansk hurtigt for at finde job eller for at leve god i Danmark. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Syrien. Og hvorfor har du forladt Syrien? Fordi det er krig. Alle mennesker kender den vilde den. Det er i Syrien krig nu. Og vi smitter. Jeg er smittet fra Syrien til Danmark. Og hvorfor lige Danmark? Det er en lidt lang historie. Fordi min menneskes Møller, han har bestemt det først. Bagefter jeg tænker, er min bror her også. Jeg tænker, det er en god idé i Danmark. Og det er en bedste land i verden, som jeg har hørt om den. Som jeg har hørt om Danmark. Har du stadigvæk familie i Syrien? Ja, min mor og min to søster. Mærker de noget til krigen? Ja, selvfølgelig. Alle søgerne, det mærker til krigen. Det er dårligt liv, og du vil ikke, hvornår du er dø, eller du skal dø. Fordi det er fly, og det er bomber, og det eksploderer, og det er dårligt liv om spise, eller melene, eller du finder mel, eller du har ikke penge. Du skal have meget penge, for du lyver i søgerne nu. Hvordan med arbejde? Har du haft arbejde i Danmark, eller hvad spekulerer du på? Jeg har ikke arbejde her, men jeg har praktik i Danmark. Fortæl lidt om den praktik. Ja, jeg har praktik som mekaniker. Ja, fordi jeg vil gerne efter sportskolen studere teknisk skole som mekaniker. Og nu vil jeg lære mere om bilerne eller hvad. Nu mærker I, at der er en flygtningestrøm? Ja, det kan du tro, vi gør. Vi udvider i øjeblikket med nye lokaler og ansætter nye lærere. Og de flygtninge, der kommer, er det Syrien, der er markant der? Ja, det er Syrien, og det er Mellemøsten, og også fra Afrika. Jeg kan så til, at de har haft en nogle vanskeligheder på rejsen, at der har været nogle udfordringer, at det måske ikke har været helt nemt for dem at nå frem hertil. Det kan du tro, vi gør. Det er nogle mennesker, der kommer, der også har familier, som skal integreres i samfundet, og børn, der skal køres ind i dagplejer og børneinstitutioner, for at forældrene får overskud til at deltage i dansk undervisning. Men det går rigtig godt. Hvordan er forudsætningerne for at lære dansk hos de her flygtninge? Det er meget forskelligt. Altså, vi har forskellige danskuddannelser, og de nye kursister, de bliver screenet, og så kommer de på den danskuddannelse, der passer til deres forudsætninger. Kan vi ligefrem modtage folk, der ikke kender vores alfabet? Ja, vi modtager rigtig mange, der ikke kender vores alfabet, og hvor vi starter med at alfabetisere dem i klasserne. Hvordan er motivationen? Jeg synes, den er rigtig høj. Vi har at gøre med nogle mennesker, som har forladt et aktivt liv i for eksempel Syrien, og de har ikke noget ønske om at komme op og sidde i en sofa i en lejlighed og kigge ud af vinduet. De vil rigtig gerne ud og deltage i samfundet.